Velkommen til TV Møn-stafetten, som i dag er i Rådhusgade her i Stege. Her er vi, fordi Teresa Mangara, du har valgt at give TV Møns anerkendelsestafet videre til Maria Stokholm. Ja. Og hvorfor skal Maria have stafetten? Maria, du skal have stafetten, fordi jeg synes, du er en dygtig skuespiller. Og jeg synes, du er enormt modig og hjælpsom. Ja. Og jeg vil bare gerne lære mere om dig at kende. Så derfor skal du have stafetten. Åh, tak for de søde ord. Selv tak. Tak. Det vil jeg tage imod. Med ære. Frygt. Ja, oha. Og give den videre. Men tak, fordi du giver mig den. Og tak selv for tak. De søde ord. Selv tak. Maria, vi er flyttet indenfor i dit kontor, lige ved siden af dit lydstudie. Mm-hmm. Det skal vi høre en hel masse om. Teresa sagde, at du var en dygtig og modig skuespiller. Det må vi høre lidt om, hvad det handler om. Ja. Ja, vil du fortælle lidt om, hvordan blev du skuespiller? Hvorfor siger hun, at du er dygtig og modig? Ja, det er meget, meget sødt af hende at sige det. Det er jo svært selv at afgøre, men jeg tror, at det at blive skuespiller, det kræver en vis portion mod. Og nok også noget dygtighed, men det er jo så, altså det der med at have talent, det er jo så individuelt, hvad folk synes talent er. Ikke? Men, ja. Men modighed og at man bare knokler på, det kræver det i hvert fald. Og jeg kunne godt tænke mig at høre, hvorfor det er modighed. Altså, hvad er det? Er det sig selv, man bruger? Eller? Det er det jo hele tiden. Det der med at, ligesom, at synes, at andre skal se på en. Det er jo sådan måske lidt selvovervurderet og modigt, synes jeg. Fordi det er jo ikke nødvendigvis sikkert, at andre synes, at det er interessant at se på en. Men for at gå til castings og forestille sig frem på en scene og have en kæmpe Shakespeare-monolog og for at stå bag kameraet med et sæt bagved på 40 mennesker. Og, altså det kræver virkelig, at man er modig, vil jeg sige, og har en vis portion selvtillid. Som mange af os skuespillere i virkeligheden ikke har, men som man så alligevel formår at fake i hvert fald, at man har, når man står der. Ja. Så jo, modighed. Men talentet, det er jo... Ja, jeg er uddannet på Statens Teaterskole, og... Og det hørte vi fra Therese, det er ikke så nemt at komme ind der. Det er meget svært at komme ind. Ja. Ja, dengang jeg søgte ind, var der 585 søgende, fik jeg at vide. Der søgte man så på alle tre skoler, eller kunne gøre det til første prøven. Men der sad der faktisk en jury, der spurgte mig, hvorfor har du kun søgt her på Statens Teaterskole? Ja. Men det kom så af, at jeg lige var kommet hjem fra Frankrig for en kortere bemærkning. Men det undrede de så over, fordi altså, man skal ligesom søge så bredt som overhovedet muligt. Ikke? Ja. Altså 585 år i dag, der tror jeg, det er det tredobbelte eller sådan noget. Der okay. er rigtig mange ombudet. Og de tager jo altså, de tog 8 på Statens dengang, og 7 i Odense og 6 i Aarhus, så det er jo altså forsvindende få. Og hvad skal man kunne? Hvad kunne du? Hvad gjorde, at du blev optaget? Det kan jeg simpelthen ikke sige dig. Altså, jeg har altid villet være skuespiller, har jeg fået at vide, lige siden jeg var barn. Når sådan, hvad skal du være, når du bliver stor? Jeg vil gerne være skuespiller. Og det har jeg bare tænkt, det skulle jeg da være. Og ved du, hvor det kommer fra, den idé? Nej, der er ikke andre skuespillere i familien. Hmm. Men på min mors side er der både musiker, der sidder i Radiosymfoniorkestret, og der er billedkunstnere. Og, altså, så på den side har det været sådan meget kunstnerisk bohème-miljø, jeg kom i. Mm. En masse skøre kunstnere, som jeg måske blev tiltalt af. Men jeg har bare aldrig sådan rigtig gjort mig klart, hvor svært det egentlig er at komme ind på den uddannelse. Mm. Og det tror jeg måske var mit held. Altså, og så var jeg hjemme fra Frankrig, og så tænkte jeg, nu skal det være. Og så kan det være sådan en slags forprøve til næste år, hvor jeg så virkelig giver den gas. Ikke? Mm. Så jeg kom altså, det var ikke sådan det vigtigste i livet for mig lige der, at komme ind.
Men altså, der sidder jo en, jeg tror, der sad 12 i en jury dengang, forskellige skuespillere og instruktører. Og, og de synes jo alle sammen noget forskelligt. Men når man skal når man skal sammensætte sådan et hold på 8 mennesker, som skal fungere meget, meget intenst i 3 år sammen. Vrøvl, 4 år er det. Jeg gik der fra 92 til 96. Og det er sådan en lille hold, som så bare 8 mennesker. Følger sig. Ja, 8 mennesker, ja. Som er dybt afhængige af hinanden, altså samarbejdsmæssigt. Og ja, så man bliver jo sådan en lille familie, ikke? Ja. Som ikke nødvendigvis sådan elsker hinanden hele tiden, men man skal bare have det til at fungere. Mm. Så det er meget vigtigt, at den der jury ligesom sammensætter et hold, som de mener vil kunne fungere i 4 år meget intenst. Ja. Hvad er det så blevet til? Altså af opgaver og af det hold der, har I lavet noget sammen, eller hvordan fungerer sådan noget? Ja, det gjorde vi faktisk. Vi blev kaldt guldholdet. Det er der sikkert andre hold, der er blevet. Men det blev vi blandt andet, fordi vi fungerede rigtig godt sammen. Mm. Og det gjorde, at da vi var blevet uddannet der i 96, så det danske teater skulle lave en forestilling, som de faktisk skulle have til Grønland op i Nuuks nye kulturhus og spille. Mm-hmm. Og der ansatte de hele vores, eller det hold, jeg gik på, okay, til at lave den forestilling. Det endte så med, at min ene holdkammerat i Mjejle, hun måtte springe fra, fordi hun blev gravid, og hun kunne ikke flytte til Grønland som holdgravid. Men, den forestilling lavede vi sammen, efter vi var uddannet. Og det var sådan ret, det tror jeg ikke sker så tit, at man tager sådan helt hold. Mm-hmm. Og hvad har jeg så lavet noget? Jamen, så har man jo været, så var jeg med i Anna Pihl, hvor Claes Bang fra mit hold også var, havde en af de bærende roller. Og så sådan, man krydser hinanden igennem tiden, ikke? Men nogen ser man så måske heller aldrig mere. Altså vi har egentlig været meget gode til at holde kontakten med lige, synes jeg. Og hvad har du spillet sådan, som vi måske kender, eller som vores seere her kender? På tv og film, og der har jeg jo været så heldig faktisk. Og, altså, mens jeg gik på skolen, jeg tror ikke, de har det samarbejde med DR længere, desværre, men der havde de dengang et samarbejde med DR, hvor man ligesom kom ud og lavede nogle små kortfilm. Og der var jeg med i en, som Lotte Svendsen instruerede, og mener jeg også skrev, Mors Dag hed den, med Malene Schwartz i hovedrollen. Og der spillede jeg en svigerdatter, og det er sådan en sjov lille komedie. Den gjorde, tror jeg, at altså, det var bare meget heldigt, at vi som elever på Statens Teaterskole blev set i noget. Hvorimod, hvis man går på Odense og Aarhus skolerne, så bliver man nok ikke set nær så meget, tror jeg. Jeg tror, kasterne er bedre til at tage ud og undersøge, hvad der er derude på skolerne. Men i hvert fald, så gjorde det ligesom, tænker jeg, vi var blevet set. Det var hele mit hold, der lavede det. Det affødte så faktisk, at hun ansatte mig til Aalborg Teater, hvor hun var blevet chef oppe. Så der havde jeg 3 år, hvor jeg fik lov til at spille de skønneste. Det var meget Shakespeare, hun brugte mig til. Men du spurgte til sådan film TV, og der har jeg jo været med i en del faktisk, som ser jeg folk kender, men det der med, når man aldrig får den der gennemgående rolle, så bliver man ikke på den måde sådan kendt, tror jeg. Men altså, det er jo spænder fra startet med at lave en debutfilm, det var en film, der hedder Nattens Engel. Så var jeg med i Strisser på Samsø, så har jeg lavet Rejseholdet, så har jeg lavet Forsvar, Anna Pihl, Kloven, og nu kommer jeg så her til foråret i Sommerdal, tv-serien Sommerdal. Det er længe siden, jeg faktisk har lavet noget tv, men og så altså
Ja, man kan se det inde på min hjemmeside. Jeg plejer at sige, tjek mit CV der, for jeg kan simpelthen ikke huske, hvad jeg har lavet. Jeg har heldigvis fået lov til sådan, nu det er så også, jeg blev uddannet i 96, ikke, så det er over mange år, men jeg har fået lov løbende at lave noget. Der er folk, der bliver altså, uddannet ud til ingenting. Ja, fordi det er jo mit næste spørgsmål, altså den drøm om, at du skulle være skuespiller, var det så også, altså, eller er det, som det, som du forestillede dig, og er du glad i det? Det er jeg. Jeg har aldrig fortrudt, det har jeg vitterligt ikke, selvom det også har været altså, et liv med lange perioder, hvor man så har måttet finde ud af at lave noget andet, eller noget, der altså, inden for samme fag, ikke, men ikke nødvendigvis stå på scenen, og ikke nødvendigvis stå foran kameraet, som er ens største drøm. Og nu sidder jeg jo her ved siden af mit lydstudie. Jeg begyndte at lave lydbøger i 2008, så det er pænt mange år efterhånden. Jeg har faktisk lavet rigtig mange lydbøger igennem tiden, og arbejdet for alle de store forlag, og det er et arbejde, som jeg holder rigtig meget af, fordi det er stadigvæk inden for min métier og mit værktøj, jeg kan bruge der. Og der har jeg jo, det har jeg så udviklet ligesom igennem årene. Ikke? Og det har gjort, at i de perioder, hvor der ikke var teater eller film, tv, jamen, så har jeg kunne sidde og indlæse lydbøger. Og jeg kan jo sige, at det er den måde, jeg stødte på dit navn første gang, fordi jeg lytter meget til lydbøger, og jeg lytter meget til din stemme. Oh. Fordi der er stor forskel på, om det er behageligt at lytte til. Ja. Så jeg synes, det kunne være spændende at høre lidt mere om, altså, hvordan gør du? Læser du bogen fra inden først? Eller, og hvor meget spiller du med? Og nu skal jeg i gang. I morgen går jeg faktisk i gang med sidste bind af en meget populær serie, jeg har lavet igennem en del år nu. Af Lucinda Riley, som desværre døde i 21. Og det er, man troede kun, der var 7 bind. Det viste sig, at der var en lille cliffhanger, der var 8. bind, som er, ligesom hun har haft i tankerne som omdrejningspunkt for hele serien. Fra starten af åbenbart. Men der er, der har hendes søn så været inde og skrive den færdig. Harry Whittaker. Men det er en meget, meget populær serie. Og den er på 750 sider. og der går jeg bogen igennem. Jeg sidder ikke. Altså, det er desværre sådan lidt en farveskade, ikke? Fordi jeg læser nærmest ikke en bog privat i dag længere, fordi jeg sidder derinde fra klokken 9:30 om morgenen, og så til klokken 3-4 stykker om eftermiddagen. Ikke? Så jeg kan ikke rumme flere bøger i hovedet, men jeg gennemgår bøgerne, og så fornemmer jeg ligesom sværhedsgraden i den. Hvor mange personer? Er det et stort persongalleri? Er der mange fremmede ord? Så er det frem med udtale af dem Forvo, som kom for en del år siden, men som jeg var lykkelig for, da den kom. Ikke? Fordi der har man altså nogle gange siddet og tænkt, wow, hvordan skal det her polske navn udtales? Ja. Ja. Men altså, får en fornemmelse af bogen, men det der med sådan at læse den fra start til slut, som jeg vil gøre selv, det gør jeg sjældent. Mm-hmm. Så når jeg så går ind i studiet, så laver jeg stemmeøvelser hver morgen. Jeg sørger for at spise rigtigt, drikke rigtigt. Hvis jeg sidder og drikker juice og spiser syltetøjsmad, så kommer der små klik, som man til dels i efterbearbejdelsen kan tage væk, men ikke det hele, så der er noget, der får en til, at hvis man drikker meget mælk lige inden, så er der noget på stemmelæberne, og altså, man skal lige tænke sig om. Mm. Man skal tænke på, at maven ikke må knure, og man skal tænke på at have sådan såret rimelig ordentligt, så det er meget sådan intenst at sidde der, det er meget koncentrationskrævende. Mm. Jeg sidder selv, dengang jeg startede tilbage i 8,
der sad der en tekniker på den anden side af ruden. Og det var lidt hårdt en gang imellem, fordi det der med, når man... Altså, vi er jo robotter også, der sidder og indlæser, så der kan være dage, hvor ens hjerne bare ikke fungerer. Mm. Der kan sidde en tekniker, som jeg tænker, det er en ord ud over læberne, ikke? Men man kan simpelthen ikke få det sagt. Sådan nogle dage kan man have. Men nu, hvor jeg sidder for mig selv og sidder og redigerer selv, så kan jeg jo i virkeligheden gøre det i mit eget tempo. Og ja. Så jeg har altid en deadline på en bog, ikke? Som jeg bare ved, at den skal ligesom overholde. Men om jeg laver 3 timer på en dag, eller om jeg laver 5, eller det betyder ikke så meget. Så I har simpelthen bygget, du og din mand, Lars Gansø, ja. Som er forstander på Filmhøjskolen. Møn, ja. Møn. Bygget et studie hernede på Møn, og vi skal da også lige have dig til Møn. Hvordan skete det lige? Det gjorde det, fordi vi lærte hinanden at kende igennem branchen, og det gjorde vi i 19. Og så kom jeg herned og tænkte, at han bor da nok helt vidunderligt i den her 375 kvadratmeter store villa med kæmpe park af en have. Og, altså, der er så smukt. Jeg er oprindeligt fra Vestfyn, hvor mine forældre drev en gammeldags købmandsforretning. Mm-hmm. Og det var i sådan en gammel gæstgivergård, eller købmandsforretning, som var bygget i 1700-tallet, eller en eller anden kong Christian, den, noget, som, hvor man sagde, en hest kan kunne 30 mil på en dag, og så skal der ligge et gæstgiveri. Mm-hmm. Der var så blevet efterfølgende købmandsforretning, og det var sådan... højt til loftet og store rum, og det minder, altså første gang jeg kom her, så havde det sådan, du kom hjem til min barndomsbolig og den her kæmpe have. Og ja, det var så en ting, men at der ligesom var, at der er noget arbejdsfællesskab også, er skønt. Altså, at der er noget arbejdsfællesskab på højskolen? Ja, eller altså, hvad kan man sige, da vi mødte hinanden, der var der ligesom en forståelse for det, vi hver især lavede, ikke? Fordi det er beslægtet i den grad. Nu er det så blevet sådan, fordi jeg hele tiden har haft sådan, det er dit arbejde, og det skal jeg ikke blande mig i. Men altså, han har jo lavet en helt, altså Filmhøjskolen Møn er virkelig et fantastisk sted for unge mennesker. Mm. Og udvikle deres drømme og være sammen med andre og udvikle sig selv som mennesker. Og der er jeg så begyndt at komme en gang om ugen og lege tante te derovre, hvor jeg har sådan en aften, hvor de kan sidde og spille spil, og så får de te og kage og hygge. Og det er meget fint, fordi så er det ikke bare lige sådan 2 gange på et semester, de ser Lars' kæreste. Så det har jeg det godt med. Og så har jeg faktisk sagt ja til, han har nogle meget dygtige lærere ansat, og blandt andet kommer Martin Strange, som er sidste års Oscar-nomineret filminstruktør og manuskriptforfatter, kommer og underviser mig her i maj, hvor jeg har sagt ja til at som skuespiller komme derover og arbejde med ham og en anden skuespiller et par dage. Så det begynder sådan at lidt mere og mere. Men ellers så sidder jeg her og har simpelthen min hverdag her. Og det, altså mange spørger sådan, hvordan fungerer det der med at skulle, altså jeg er meget sådan, vil jeg sige om mig selv, disciplineret, så jeg kommer faktisk derind hver dag og laver noget. Og det bliver jeg også nødt til, fordi det laver ikke sig selv, og jeg har været så heldig, at alle mine kunder har jeg kunne tage med herned. Jeg havde lige købt en lejlighed året inden jeg mødte Lars. Og noget af det første, jeg sagde til ham, det var, jeg flytter aldrig fra min lejlighed. Jeg havde endelig fået den. Og så i 20, da corona jo desværre udbrød, men der er ikke noget, der er så skidt, så det ikke er godt for noget, hvis man kan sige det i den sammenhæng. Men i hvert fald kan jeg huske den der famøse 11. marts, eller hvornår det var, der ringede Lars og sagde, nu kommer jeg ned med det samme. Og det gjorde jeg, og så var jeg her 24-7 i de der første tre måneders nedlukning. Og så fandt jeg ud af, det gik da egentlig meget godt. Og,
Og så var der jo endnu en nedlukning, og der havde studierne og Gyldendal og dem, jeg nu arbejder for, de havde fundet ud af, at så kunne man, fordi de skulle ligesom have udgivet de der bøger, som man kunne lave nogle hjemmestudier. Og så fik vi lavet det sådan noget termistisk ovenpå, og så fungerede det også meget godt. Og så, ja, men altså, hvorfor ikke? Fordi jeg har haft et arbejdsliv i mange år, hvor i København, hvor jeg har været måske tre forskellige lydstudier for tre forskellige forlag på en dag, ikke? Taget afsted kl. 8 om morgenen og kommet hjem kl. 10 om aftenen og rakket rundt simpelthen. Så det at have fået bygget et studie her, altså, ja, det er så privilegeret et liv, synes jeg, jeg lever nu. Og i stedet for at gå ned i en eller anden baggård og holde sin frokostpause, så kan jeg sætte mig ud i en vidunderlig have i sommerhalvåret. Altså, der er så mange fordele ved det. Det er også, det er jo ikke mange mennesker, jeg ser på en uge. Det er min dejlige kæreste, Lars, og så er det... Så nu, en gang om ugen i hvert fald, de der elever derovre. Så det er jo også et stort skift det at flytte fra København, og du boede i andre store byer. Ja. Og så også at blive selvstændig. Ja, det er det nemlig. Altså, jeg har været freelance i mange år, og det var jo noget med at få stykket arbejdet sammen. Og der var det i sin tid, da jeg startede med det her lydbog, der var ikke mange af mine kolleger, der, altså det er jo blevet et kæmpe stort marked siden. Det var sådan en god måde ligesom at fylde hullerne ud på. Men nu er det mit ligesom hovederhverv, og min hovedbeskæftigelse, og så tager jeg, når der kommer teater, film, tv, når der byder sig noget der. Laver også lidt podcast og tv voiceover til dokumentarprogrammer. Og, altså, jeg har rørt rigtig meget med lyd igennem årene. Jeg har fået lov til sådan lidt af det hele, vil jeg sige. Men nu der er det, nu er det ligesom det her. Og hvis telefonen så ringer, og det er bare, det er faktisk ret vidunderligt at være kommet dertil, ikke? Fordi det er en kamp, når man er derude. Om jobsene, der er virkelig ikke mange, og altså den alder, jeg har fået nu, man ved bare statistisk, at der er ikke særlig mange roller til os kvinder i den her modne alder. Så det der med ikke at sidde og vente angstfuld på, at telefonen ringer, det er virkelig meget, meget skønt. Og så kunne sidde og lave noget, som jeg holder rigtig meget af, altså, og som jeg sætter en stor ære i at gøre ordentligt. Sidder nogle gange og ringer til oversættere, og nogle gange også forfattere, og ringer til dansk sprognævn, og så alligevel laver man fejl nogle gange, og sådan er det. Altså, ja. Men jeg sætter en stor ære i det, og gør mig meget umage, vil jeg sige. Du siger også, at markedet det er nærmest eksploderet. Altså, og hvorfor er det det at... Der er kæmpe forskel på, hvem man lytter til, og jeg tænker, forfatterne, de piller vel også ud, hvem de gerne vil have til at læse op, fordi det er en stor del af det at læse op, og nogle forfattere har valgt at gøre det selv. Ja. Så det var en hel masse spørgsmål, eller? Ja, jamen jo, altså jeg tror, for mange af forfatterne er det tit et samarbejde med forlaget, at de finder en stemme sammen, og nogle forfattere... vælger selv en, og nogle har måske ikke så meget at sige. Det er meget forskelligt. Nogle forlag er begyndt at gå efter altså sådan meget, hvad kan man sige, kendte navne, ikke? Altså navne fra film og tv. Jeg tror, lytterne er sådan set ligeglade med, hvad man har lavet foran en skærm. Det handler om, at man kan holde ud og lytte til stemmen, og om man kan høre, at der er... At du ved, hvad det er, du læser op. Ja, og der er flow, og der er lidt musik i det. Og, altså, ja, der er mange ting. Der. Jeg har aldrig dyrket selv det der med at lytte til lydbøger. Okay. Jeg ved, Lars, min kæreste, gør
gør det meget. Når han går tur for eksempel ude i det her vidunderlige landskab, der er på øen, det kunne jeg slet ikke forestille mig at gøre. Jeg skal bare høre naturen. Men jeg ved ikke, om det er... Nej, jeg har heller ikke lyttet til mine egne. Men det er bare et voksende marked lige nu. Meget, ja. Det er det. Og det er jo skønt. Altså, fordi jeg tror, det er meget koncentrationskrævende, tænker jeg, det må være. Og det tænker jeg, det er godt, at folk, de ligesom, i stedet for, man, som det er jo blevet meget, ikke? Man er på alle mulige medier og sådan, men det der med, at sådan helt intenst, og så bare lukke sig inde med en historie og en stemme. Nu nævnte du tidligere det her med, at du ser ikke så mange mennesker. Nej. Så du kommer fra København, og nu har vi så... Du bor midt i Stege, og... Ja. Hvordan er det? Ja, du plejer måske også at være en, der er kendt, eller nogen genkender dig, eller... Nej, her er du anonym, det har jeg aldrig rigtig... Den har jeg aldrig rigtig været ude i. Nej, altså, jeg vil sige, at jeg boede i København. Jeg brugte egentlig ikke byen synderligt meget, fordi jeg har aldrig været en, der sådan hang ud på caféer, og... Det der med, ja, så har man gået til premiere nogle gange og sådan noget, men altså, det er jo forsvindende lidt alligevel. Så det kan jeg jo stadigvæk, nu er jeg faktisk, apropos lydbøger her, det var sidste år, var jeg nomineret til en lydbogspris, og der var jeg inde til en stor event der i København, og det tager jeg jo bare ind til, ikke? Men jeg savner ikke storbyen på den måde. Jeg holder, nu er jeg selv fra den der lille flække på, nej, det må man ikke sige, men en lille hyggelig landsby på Vestfyn, og der, altså på mange måder, så kender jeg, altså det minder mig om det, ikke? Og der er, vi bor så tilpas tæt på det lille handelsliv, der er her, som, altså vi bor ikke sådan helt ude på markerne, så kunne det godt være, at det måske i en dagligdag ville føles lidt... ensomt. Men nyder naturen, der er her? Jeg altså, elsker Møn, det må jeg bare sige. Jeg synes, det er den smukkeste ø i Danmark, og altså, der er jo helt vidunderligt hernede. Og nu der under coronanedlukningen, der kunne man jo så se, altså, hvor mange flere mennesker, der kom her, som ligesom tænker, vi skal også lige opdage, hvad der er her i Danmark. Og mange af dem tog heldigvis hertil, men altså Jydelejet, Mandemarke, det fås jo ikke smukkere. Vi har nogle vidunderlige strande hernede, hvor jeg tit kører ud og går en tur og bare bliver luftet igennem og ser vidder. Og, altså, jeg elsker det. Jeg synes, det er meget, meget privilegeret. Virkelig. Det har været privilegeret at få lov at sidde og lytte lidt mere til at lære dig at kende. Sådan ser den ud, den her stafet. Den skal videre. Hvem har du valgt at give den videre til? Jeg har valgt at give den videre til, vi skal ikke så langt, vi skal over, lige over til naboen her. Vores kære, søde, rare nabo, Jan Magnussen, som er en meget, meget fin mand, som bor derovre med sin dejlige hustru, Birte. Jeg har valgt ham, fordi han har et meget stort lokalhistorisk en meget stor lokalhistorisk indsigt omkring Stege. Han er en meget vidende mand i det hele taget, så hans indsigt lokalhistorisk er sikkert også stor mange andre steder, men han har sat sig meget ind i det her område og Møn i det hele taget. Og der tænker jeg, at han vil kunne fortælle nogle fantastisk spændende ting, som mange måske ikke lige ved. Så den skal vi over og give til hr. Magnussen. Tusind tak for, at du ville tage imod stafetten her. Det har været hyggeligt. Tak fordi jeg måtte. Det var dejligt. Tak for det.